Så jeg peger over for at mødes med min nevø Mikkel. Han bor på min ejendom her. En ejendom, der har været i familiens eje i over 100 år. Og han har skudt snæpper i år. Han har skudt rigtig mange snæpper i år. Hvor mange, det finder vi ud af lidt senere. Men nu går vi over og ser, om ikke vi kan finde en snæp her på ejendom. Så det bliver spændende. Så skal vi se, om Pukken kan finde snæppe. Hun er halv gammel dansk og halv mønsterlænder. Så. Ja, hun har da fundet et par stykker i år. Hvad er den der? Øj, nu fandt den ikke. Det var flot. Vi har gået i 5 minutter. Jeg tænkte nok, de sad der. Ah, kom til med den. Dygtig. Dygtig. Det var flot. Så kan vi så godt begynde at afsløre. Hvad nummer var det i år? Nummer 202. Det er del med flot. Hold op. Tillykke med det. Jo tak. Vi ser om ikke der er nummer 203 her også. Der røg lige en snap op, 50 meter foran os. Men så er det løst. Ja, jamen vi ser, om ikke kan sætte sig igen. Ja, nu er sgu for langt nu. Ja, man har hørt, at vi kommer over marken. Det er vel ånd. Så vi skal op, og så tage den række. Helt ned fra toppen. Nå, ja. Ja, den har op, der vi kommer over marken. Ik ga zo. Jo, den fik du også. Hold op, så var der en til her. Jeg har lige slukket kameraet. Jeg kan blive med den. Åh, det var flot skud. Ja, det var lige på... Den var lige inden, var bag ved kvase. Kan blive med den, du. Man skal være hurtig her, som kan fotograf.
Men det her, det var ikke den, der fløj rundt, det tror jeg ikke. Den fløj længere over, gjorde den ikke? Okay. Ah, det var fint. Ah, det var flot. Tak, tak. Det er fint. Jeg tror, den går gik dernede i det der. Ja. Ah, den fik jeg ødelagt en lille smule. Ej! Jeg satte sig derovre til, tror jeg. Det gjorde den nok. Så var den på sporet af den. Ej, der var ikke mange skudmuligheder på det. Nej. Du er træet opflad, så lige op i solen der. Nå, ja, jamen der er der snapper hjemme. Der var den. Der. Fløj den ned, eller ramte den? Nej, jeg tror, det er det. Nå. Eller, det røg i hvert fald ned. Det så sådan ud. Der var en til. Den fik havl, den falder ned. Ja. Kæft, jeg har 5 opfløj på. Jeg har gået 2 hektar. Det var da helt sindssygt. Ja, det er jeg med at fordække den frem. Ja, det er koldt. Nå, jeg tror bare, den fik ind i vingen den sidste der. For den første, den skal ligge her til. Hvis vi kan finde den, der kan sagtens være flere. Det var den samme, ja. Åh, ja, det kan. Muligvis være. Der faldt en fjerde ned der, kunne jeg se fra himlen der. Buksen! Gør hun sat med. Nu kommer hun deroppe i gear, hva'? Ja. Det kan hun godt lide, når det lige sker lidt. Buksen, lige her til. Herovre. Okay. Nej, det gjorde den heller ikke. Ikke, nej, det gjorde det, for den røg ned heroppe, den anden lettere til herinde. Mærkeligt. Det var lige her, der faldt ned her til. Ja, man ved jo ikke, om det kan være den samme. De kan jo nogle gange dykke bare og skyde efter dem. Ja. Der er også en til, det ved vi ikke. Ja, det var flot. Ja, det var fint. Det var fint. Ja, tak for det. Tak for det. Er du flot? Ja. Rigtig flot. Det er derfor, man har hund. Ja. I gamle dage, vi gik ud, der kunne man godt lede i halve timer efter sådan en. Jamen, så skal vi bare finde en anden. Jeg tror, den gik ud i de høje træer der oven på dammen. Ja. Hvis ikke der sidder en mere på vej derude. Ja, det kan godt sidde tæt, når det lige er. Ja, det kan de. Ja, vi skal godt hernede, det er sådan en blød skovbund, og hvad hedder det, bladet der, det er noget, de gerne vil være i. Men ja, nu er det også kun anden gang, der bliver gået med, at havl kan være pejlen om i år. Det er jo kun buejagt. Jamen altvis, men så gør vi lige en undtagelse. Kom så. Når vi tror, der er sådan en god gang snapper her. Ja, der var et eller andet. Ja. Det tog hende noget tid at finde ham. Jeg troede lige, det var gærsmutter. Jeg kunne se, der var en. Nå, ja. Det var flot. Kom så.
Misser du den? Jeg har slæbt den. Ja, der er plads ved siden af. Jeg sad ikke andet 2 meter fra hende, da hun er stand. Tror den bare 2 meter fra vej, da den kører forbi. Ja, der var tæt på dig. Så vil jeg lige have den hen til den grænbus der, så jeg skal. Hold da. Der var åbenbart så store huller i havlsværmen. Det var nok den, der var gået ned der. Nå. Ja, men vi prøver at se, om ikke den sidder deroppe, når vi kommer tilbage igen. Jeg sagde, at man ikke forstod, at den ikke gik ned. Gør det, kokken, så tager du ham også. Gas mod. Nej, hvis ikke du er så fløj. Nej, men der fløj nemlig en gærsmål lige der. Hvad? Den drejede første gang. Nå, der gik vi lige forbi en. Nej, den gav ikke en chance. Der kom vi på den forkerte side af det der busker. Nå, det er jo det, der sker. Ja, det er ikke første gang i år. Nej, det er heller ikke sidste gang. Hvorfor når jeg ikke at tænde det kamera? Det går stærkt. Alt det snak. Det var vist mere helden, så stadig jeg fik den. Det gik stærkt. Fem meter til højre. Det var flot skydning. Ja, man skyder bedst, når du selv lige er lidt. Det er fart på. Det er en flot fugl. Lykke med den. Jo, tak. Hold der. Jeg kan sagtens lægge den ned i kanten, for det er ikke altid, det fryser så rart ind i de der forårsabusker. Vi går lidt over. Ja, det gør vi bare. Det er sikkert, hun lige har stand nu. Der var den. Hvad var det for noget, Mikkel? Den fik vi ikke. Det gik ellers lige så godt. Og så 2 skud. Ja. Ej, det er sidst på sæsonen. Vi er ved at falde af på den. Nu froser vi. Ja. Hold op. Og den forsvandt lige så fint, den var over.
Ah, nu står hun og kigger. Det var også en forvirrer. Den var her godt nok. Ja, var der også noget langt ude? Ja, der var lige på kanten der. Der er lige bagskud. Hvor mange kilometer tror du, hun har gået her i jagten? Eller 100 kilometer? Jeg prøver at regne ud på resten, hvor mange jeg selv har gået. Ja. Det er jo de 12 stykker, hvad det er, ikke? Ja. Det er ja, det trækker lige på den anden side af hende, så. Ja, hun kan nok finde dem. Ja, du må godt lige holde den lidt. Ja. Kom så. Ja. Ej, det er ikke den værste mis. Du er altså en snip. Ja. Det var sidste dag i sæsonen. Ja. Og her ligger nummer 202. 3, 4 og nummer 205 snæppe til dig i den her jagtsæson. Yep. Det er da helt vildt. Ja, stort tillykke med det. Jo tak. Jeg kan huske en gang, jeg skød 35 i en sæson. Det synes jeg, det var fedt, men det er da godt nok helt vildt. Vi er også træt nu. Og vi har haft 10-11 opfløj i dag og brugt 9 skud på de 4 snæpper der. Og nu er Puk også træt. Selvfølgelig ikke mere træt, end hun lige skal se, om der er en fasankok afsted i hækken. Men tak for turen, Mikkel. Det var spændende at gå bag efter dig. Ja, selv tak.